det der, det er noget styr. Jeg får måske brug for min hjælp til. Hvis du lige gør ind til siden herover, så bare går rundt om hjørnet. Bakke. Skal man bakke til en køreprøve? Ja, det skal man. Der er bakke og trepunktsvending, det er obligatorisk. Undskyld. Og så brems. Ikke for tæt på der. Nej. Jeg kan ikke lave en trepunktsvending. Kan du ikke gøre det, Ole? Nej. Please. Det kan jeg ikke, Peter. Ja, du får kortet. Så skal du også love mig, at du kun kører lige ud og kun i dagslys. Hvor mange flasker har du af den der? Jeg tror, jeg har en kasse derude. Ja. Penge tilbage, selvfølgelig. Hvem var sælgeren? Ja, det lyder måske mærkeligt, men det ved jeg ikke. Der er simpelthen så mange, der sælger mig noget, så... Så det kan du simpelthen ikke huske? Nej. Desværre. Hvordan foregår vinforfalskning? Det ved jeg da ikke. Altså... Jeg går ud fra, at man sætter fine etiketter på dårlig vin. Hvad ved jeg? Okay, tak. Vi ses, Ole. Ja. Hvad fanden er det, du har rodet mig ud i, mand? Ja, du har solgt mig dårlig vin. Nej, jeg har ikke sladret. Men det kommer jeg fandme til, hvis ikke du betaler tilbage med det samme. Er du klar over det? Nå, er det jeg, der kommer med hopbogen? Hvor er William hen? William? Han er en, der skal have frugt. Kan du kalde på ham? Ja. William, kom du lige herud. Der er lige et par fyre, der gerne vil snakke med dig. Nå, hey, I bruger også kommando. Ja. Har du ikke lavet ulykker, vel? Nej. Nå. Far, Jamen, skat. hvad laver du? Lytter. Efter noget specielt, eller? Nej. Jeg får måske brug for din hjælp lidt senere. Far, Ja, hvad er der nu? Bliv nu her, ikke? Vi skal lige være færdige. Kom nu. Jeg vil rigtig gerne have, at vi to lige bliver færdige med det her. Ikke? Kom. Stop nu. Nu er du nok rigtig sød at stoppe. Hey. Kom nu. Jeg byder 200.000. 200.000. Ja, det er meget generøst for en grund som den her. Det er halvdelen af udbudsprisen. Ja, men udbudsprisen er sat alt for højt. Men så mange hektar, der er prisen mere end rimelig. De får ikke et højere bud end mit. Ja. Jamen, så siger jeg tak for det.